for lige at demonstrere, hvordan man kobler en regulator på en gasflaske, så har jeg lige taget en løs regulator, for at det bedre kan ses. På regulatoren der sidder der sådan en sort krans. Den skal man lige trykke op. Sæt regulatoren ned, så den sidder godt ned over gasflasken, og så skal den trykkes ned til den siger et klik. Så sidder regulatoren rigtigt. På den her side der sidder der en knap, man kan dreje med. Nu tager jeg den lige af, fordi ellers så lukker jeg gas ud. Den kan man dreje. Sådan der. Så er den åben. Og så kan man ikke tage den her af. Så den skal lukkes, før du kan udløse den her igen og tage den af.